Værsgo. Hej, jeg hedder Julie Midtgaard, og jeg er fantasyforfatter. Så jeg har taget en fantasybog med i dag, som jeg godt kunne tænke mig at anbefale. Den hedder Roser og Violer, og er skrevet af Gry Kappel Jensen. Det er bind 1 i en trilogi, som handler om fire meget forskellige piger, som kommer fra forskellige steder i Danmark. Og de får alle sammen et brev fra Rosenholm Kostskole om, at de skal komme til et informationsmøde. Og meget hurtigt, da de kommer til det her informationsmøde, der finder de ud af, at det ikke er en helt almindelig skole. Den uddanner nemlig magikere. Så allerførst så skal de igennem nogle ret alternative optagelsesprøver for at komme ind på den her skole. Og lidt senere så bliver de også involveret i et gammelt mormysterie, som er foregået på Rosenholm. Du skal læse den her bog, fordi det er en super fed kombination af en ungdomsbog, som har en masse magiske elementer i sig. Den har også noget krimi, og vi hører noget om nordisk mytologi og naturmagi. Så der er rigtig mange fede elementer i, og jeg synes, det virker rigtig godt. Du kan både låne den på e-reolen som lydbog, og den har jeg også hørt. Den er også god, og du kan selvfølgelig også låne den som fysisk bog på biblioteket.